Hej i dag. I dag skal vi lave noget sjovt. Jeg skal besvare 10 spørgsmål, jeg har fået det her, og jeg skal ned på min tablet her. Så nu skal jeg starte med nummer 1 her. Mit spørgsmål nummer 1, jeg læser lige højt for jer til her. Undskyld, at I ikke kan se mig. Lidt højt her. Hvad er det første, de første 3 ting, du gør, efter du er vågnet? Godt spørgsmål egentlig. Det ved jeg ikke engang selv. Okay, jeg vågner, fordi der er nogen, der banker på døren. Det er irriterende. Men hvad er det første ting, jeg gør? Jeg tror, det første er, vender mig om på den anden side. Og den anden ting, vender mig om på den side, du var på før. Tredje ting, trækker dynen lidt længere op over mig. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror, det er noget den stil, der gør. Jeg har ingen idé om, hvad jeg laver, hvad det gør den 3 første ting. Hvad er det næste? Spørgsmål 2. Hvad er den sidste ting, du har lært? Det var et godt spørgsmål. Den sidste ting, jeg har lært. Har jeg lært noget nyt i dag? Hvis der er nogen, der skulle være nysgerrig, så er det mandag i dag. Datoen, det må være den 25. eller 26. Jeg kan ikke helt huske det, men det siger vi der. Men hvad har jeg lært noget nyt i dag? Det tror jeg ikke, men altså, ja. Jeg ved det faktisk ikke, for at være helt ærlig. Jeg ved ikke, hvad det kan være den nyeste, jeg lige har lært. Hvad det kan være. Det må jeg sige pas til. Det har jeg ikke en idé om, hvad det kan være. Jeg tror ikke, jeg har lært noget nyt lige forløbigt. Skulle jeg et nyt navn, måske? Jeg tror, det er det. Et nyt navn. Det må være det, jeg har lært. Et nyt navn. Sådan man tænker. Det vidste jeg ikke, man kunne hedde. Så har jeg lært et nyt navn her for nylig, der er faldet. Nå, spørgsmål nummer 3. Hvilken serie ser du lige nu? Hvad handler den om, og kan den anbefales? Jeg er ikke rigtig en type, der ser sådan serier overhovedet. Men jeg kan da meget godt lide at se Catfish på MTV. Det er jo ikke rigtig, det er jo en serie, men jeg er jo ikke rigtig, ikke fordi jeg ser fra 1 til afsnit 1, 2 og 3 og 4. Jeg tager lige, hvad man vil glemme, der er der på det tidspunkt. Men hvad står der, hvad den handler om? Hvad? Ja, Catfish, det handler om, at der er de her 2 værter, der skal hjælpe en med at finde ud af, hvem der sådan catfisher person, kan man sige. Det kan være, der er en, der, lad os sige, der er den her mand her, der skriver med en tvinde, og de måske aldrig sådan videochattet sammen eller mødtes. Selvom de måske bruger meget tæt på hinanden, så kan det være, at man tænker, hun er fake og sådan ting. Det, så det de kan hjælpe ham med at finde ud af, at det her måske ikke er den rigtige person. Jeg tror, det er den bedste for langt. Og jeg kan anbefale, at der er en ret sjov afsnit. Prøv at tjekke sæson 5 ud af episode 15. Der er en, der hedder Spencer der, som der er sådan overbevist om, at han dater Katy Perry. Så det afsnit, jeg kan anbefale jer. I hvert fald, hvad er det næste? Hvilket opdigtet ting, sted eller dyr, vil du ønske fandtes? Måske, hvad tror det hedder, Nangiala, det er det, man hører om i et eventyr, eller i Rasmus Seebrachs sang, den der, ja, Nangiala er samme navn. Så det giver sådan lidt andet, fordi det vil være ret fedt at vide, der er et sted efter døden, altså et sted, der er sjovt at være, kan man sige. Så man ikke er bange for døden, når man når det tidspunkt. Det gør jeg så ikke lige nu, jeg er kun 18 år, så der går vel nok 80 år endnu, så det er nok ved at sige, det er nok det ene ting, jeg tænker, jeg vil ønske, der fandtes. Nå, så spørgsmål nummer 5. Hvis du var en superhelt, hvem ville du så være, og hvorfor? Godt spørgsmål. Jamen, jeg ved sgu ikke altså, måske bare Batman, fordi han er den, der minder sådan mest om et normalt menneske, fordi han har ikke rigtig nogen superkræfter, kan man sige. Han er bare god til nogle forskellige ting. Sådan. Men han kan jo ikke flyve, han kan ikke løbe hurtigere end normalt. Jeg vil stadig kunne leve et normalt liv, sådan, kan man sige. Jeg giver ikke rigtig alt andet der, så jeg tror, det giver nogle ulemper, hvis man ved det, kunne flyve, eller var mega hurtig, eller ikke rigtig stærk. Det tror jeg. Det tror jeg vil tænke. Og hvis I undrer over, hvorfor jeg helt sådan bruger, at han har en finger frem herover, så er det fordi, jeg lige skal holde min
tablet i live, altså, for den ikke slukker. Det vil være i tænder skulle til at tage den frem igen, og hvad hedder det, og trykke min kode ind. Nå, hvad er det sådan? Spørgsmål nummer 6. Hvis du fik 10.000 danske kroner i hånden lige nu, og du skulle bruge dem inden for 15 minutter, hvad skulle du så bruge dem på? 10.000 kroner, det er jo ikke så mange penge igen. Jeg tror godt, du kan bruge dem på det her. Elektronik? Nej, det vil jeg ikke. Hvad vil jeg bruge dem på? Det er svært at tænke på, hvad man vil bruge dem på. Ja, mangler jo ikke sådan... Hvad mangler jeg egentlig? Okay, hvad mangler jeg på værelse? Lad os tænke. Jeg har en seng. Jeg kan godt bruge en ny madras. Det er også lidt kedeligt. Det kan man altid få. Det skal have 10.000 kroner. Måske et rigtigt fedt sæt tøj. Sådan for nogle dyre mærker, som man ikke ellers har råd til. Jeg tror, det er måske noget ved den stil. Eller en luksusseng, der kunne lidt forskelligt. Jeg ved sgu ikke. Jeg har ingen idéer. Det er lidt mange penge på en måde. Det er mange penge for mig, men hvis man er rig og har mange penge, så er det jo ingenting. 10.000 kroner. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge 10.000 kroner til. Jeg ved jeg sgu ikke. En opsparing. Lidt kedeligt og lidt voksen svar, men I don't know. Nå, spørgsmål nummer 7. Kan du nævne en ting, som du elsker, men som din kæreste, familie eller venner hader? En ting, som jeg elsker. Jeg har en idé. Jeg har ikke nogen kæreste. Jeg har nogle venner. Jeg har nogle familie. Jeg har en, der passer rigtig. Der starter min familie. Altså, min mor, hun hader boybands musik. Og det elsker jeg. Det tror jeg, det er en... Jeg kan lide, så jeg sukker for alle boybands. Både de sådan gamle, som... NSYNC, Backstreet Boys, Westlife og de nyere, som ja, One Direction altså. Det er en sukker for. Ja, så det vil jeg nok mene. Boybands, det er jeg en sukker for. Og det havde min mor. Mine venner, hvad skulle det være? For at være helt ærlig, nu får jeg ting at vide, som ingen andre ved af mine venner, men det er okay, det må de godt få at vide nu. Jeg er faktisk en sukker for gyserfilm. Jeg har faktisk ikke rigtig stå ved det, fordi det er sådan lidt et udskilt filmgenre, kan man sige. Der er ikke rigtig mange, der godt kan lide den genre. Men jeg kan faktisk godt lide den. Ikke fordi jeg bliver skræmt af dem, men der er mange mine venner, der faktisk ikke rigtig har set til gyser, fordi de synes, det er et dårligt film. Jeg kan sådan set ellers godt følge dem, fordi man ved jo sådan, hvad der sker i filmene. Man bliver skræmt. Og man kan selv bare vente hele filmen igen på, at man bliver skræmt. Det er sådan set det handler om til. Forståeligt nok. Hvad var så det næste? Spørgsmål nummer 8. Du er alene hjemme, og din mave rumler. Hvad spiser du? A. Mine livret, selvom den tager lang tid at lave. B. Noget hurtigt og nemt. Det er jo... Ja. Det var et godt spørgsmål også. Hvad jeg spiser. Ja, det kan jo få min livret også... Den kan man jo købe hurtigt og nemt, tænker jeg. For jeg kan godt lide sushi. Det kan jeg sgu ikke rigtig lave selv. Jeg vil gerne prøve. Men det vil gå galt. Og det vil rode rigtig meget. I køkken, så hvis jeg laver sushi, tror jeg. Så jeg tror, jeg vil tage nummer 2B. Noget hurtigt og nemt. Og det skulle være sushi. Jeg tror, det er der. For det er min livret i hvert fald også. Og det kan jeg ikke lave selv. Det er mere en forklaring på det. Det håber jeg har forklaring nok. Nå... Så er det nummer 9. Så kunne det spørgsmål tilbage til. Det var desværre ærgerligt. Jeg kunne godt bruge flere spørgsmål. Det er en sen aften, og du er alene hjemme og hører nogen i køkkenet. Er der nogen i huset? Hvad gør jeg? Går jeg i panik? Gemmer jeg under dynen og ringer efter politiet? B. Larmer helt vildt og tænder alt lys og gør klar til kamp? Ja... Det var et godt spørgsmål også, det der, hvad jeg vil gøre. For det er det jo ikke, fordi det er urealistisk, det kunne ske. Jo, måske lige her, hvor jeg bor lige nu, at der er helt stille. Det kommer ikke til at ske. Men hvis det skete, og ja. Jeg tror faktisk, at jeg ville gå lidt i panik, hvis det skete. At der er helt stille, kan man sige. Altså, jeg vil godt sige, at jeg bor et sted med mange andre unge mennesker. Jeg vil ikke... Jeg tror, jeg ville blive bange, hvis der var helt stille en dag. Og ikke en eneste lyd. Altså, det ville faktisk være uhyggeligt, tror jeg. Så, men jeg ved ikke, heller ikke, om vi løber op og gemmer under dynen. Jeg kan godt finde på, hvad det bare.
at undersøge det. Jeg vil gerne undersøge det, men jeg vil nok, hvad er det, lave en blanding af A og B. Sådan, gå i panik, men stadig sådan tænde alt lys og gøre klar til kamp. Og se, hvad der nu venter, kan man sige. Og det sidste spørgsmål, hvad er det? Hvad er de sidste tre ting, du gør, inden du går i seng? Okay, inden jeg går i seng, hvad gør jeg der egentlig? Ja, det burde være nemt. Okay. Jeg slukker lyset. Jeg kan ikke sove med lyset tændt. Så tager jeg mit tøj af og lægger mig under dynen. Jeg tror, det er det, jeg gør, inden jeg går i seng. Det vil give mest mening. Altså, det er efter, jeg børster tænder og tager medicin og sådan nogle ting der. Så gør jeg det andet der. Andet tror jeg ikke, jeg gør, inden jeg går i seng. Men jeg ved det ikke faktisk. Det er nogle gode spørgsmål. Jeg har ikke tænkt over nogle af de ting rigtig før. Så, ja, det jeg tror ikke, jeg simpelthen kan sige andet end, I må da meget gerne fortælle mig, om jeg kunne lide videoen. Det kan I vel kommentere på nede i kommentarfeltet hernede et sted. Og meget gerne give det et like. Okay, nu lyder jeg rigtig dum, men fint nok. Det er jo kun til at have det one take, kan man sige. Jeg kommer ikke til at redigere det her, fordi det bliver lidt for, hvad hedder det? Fint, sådan lidt for fint. Altså, her skal der være ingen intet filter, ikke også? Så det her, det er videoen for i dag. Den kommer nok ud lige om lidt. Så vi ses bare på onsdag, ikke også? Der er en gæst med til jer. Så hej hej.